Du vil flytte, og det skal være til Rudersdal. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en ubebygget grund. Hvis du køber en ubebygget grund, vil det som oftest være med henblik på på et senere tidspunkt at bygge et hus ovenpå den. Det du skal være opmærksom på, når du køber en ubebygget grund, vil jo så primært være, er den her grund egnet til at bygge det hus på, som du gerne vil. Lever jordforholdene op til de standarder, der skal være, eller vil det kræve ekstra fundering? Og kan du få lov at bygge et hus af den størrelse og den stil, som du gerne vil? Husk også at være opmærksom på sådan noget som berigtigelse, testamente, samejekontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.